Du har sat hårene ned. Jeg tror, det bliver ret cool. Så er nu jeg på kamera. Nå, jamen, så har jeg fået Mikkel med. Yes. Mikkel Bumstærk. Og i dag, der skal vi prøve at dørge. Og hvis ikke det virker, så skal vi prøve at kaste fiske. Og hvis ikke det virker, så skal vi prøve at fiske med flue. Og hvis ikke det virker... så skal vi ind og have nogle skaller, og så skal vi... Ja. Eller noget sild. Og hvis ikke det virker, så skal vi et andet sted ind. Ja. Men målet er gedder, og forventningerne er store. Og hvor er vi henne? Vi er på en stor og farlig sø på Vestjylland. Og så siger vi ikke mere om det. Det er fedt. Ja, jeg er klar. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg er fedt klar. Nå, okay. Jamen, så går vi i gang. Vi er faktisk allerede lidt i gang. Og så blev de hængende, så siger man bare, jeg kan godt køre med det ene liste der på omlasteren, og så kunne Ditte blive hjemme. Skal vi ikke bare køre ud og spise noget mad så? Jamen, det har jeg ikke tid til. Jeg skal også lige have pakket og sådan noget. Spørgsmål om, hvad der er værst. Skal du se de gode ting? Skal du se? Skal jeg lukke op for godt på? Ej, jeg har også en med i kul. Prøv at se den her. Det er rigtigt. Den går sådan her ned langs bunden. Og så står hanen sådan der. Jeg kunne godt spise den. Du kan også se, den er blevet ældt her. Fuldstændig blandt. Den er god. Hold da kæft! Nå, det gik hurtigt. Hold da fast, mand. Man kan godt unde den en lille måltid, ikke? Ja. Før gydningen kan den godt have varet 8,5, tror jeg. Sagt. Nå, forsigtigt. Ud med den der. Ja, det er det, jeg siger. Altså, det går stærkt nogle gange. Ja. Det var bare lige en lille hurtig kast herinde på det lave. Så spiller det. Nu blev der sat PR. Man skal trykke på optag, jo. Nå. Der var den. Ja. Hvad er det her? Det er high five. Ja, det er det. Nej, det er en kæmpe abbor. Wow! Rigtig flot, mand. Spottet på lodet. Det er det, jeg kan. Nå. Ej, det er altså nice. Det er altså rigtig nice. Skal jeg lige prøve at få den op her? Ja, lad os se den. På en okay shell. Det var sgu godt gået, det der, mand. Det var godt, jeg fandt det, mand. Det var sgu heldigt, jeg lige fandt den. Jeg kan lige have fingeren ind i her. Hvad? Ja, den er ikke dum, den. Ej, der. Den er altså ikke dum, den her. Den skal lige ned i nettet, ikke? Så skal jeg lige have et par billeder af den. Det er altså ikke tosset dybt. Altid. Det er ikke så tosset, det her faktisk. Jamen, du har også par vane, den trækker altså også en del. Det gør du bare fisk. Nej, men det er rigtigt. det kan godt være, det kun er en halv kilos rodskal, men det er okay. Altså, det er fint. Det er en sandar. Jeg har aldrig fanget en sandar. Ikke endnu i hvert fald. Ikke endnu. Tager du den på net, eller kan man tage den i Jeg morgen? Tager den. Hvad skal jeg sige, at netføreren var meget langsom i... Nej, den sad meget yderlig kroget, ikke? Den sad kun lige med spidsen i den her. Men altså... Jeg prøver da bare igen. Der er ikke andet for. Nej, man må prøve igen. Det koster ikke penge at prøve en gang til. Pike on fly. Det var tiltrængt, det her, mand. Det var rimelig hurtigt, ikke? Jo, det vil jeg sige. Du har først lige taget fluen.
Jeg tror sgu næsten, det var andet kast på det. Andet kast, og så Volley Polly ind, ikke? Var det ikke det? Volley Polly? Altså op under armen, og så... Jo. Ja. Den helt ægte Volley Polly-stejer. Det er en pæn fisk. Er det det? Ja, det er en 4 kilos fisk, vil jeg tror. Gud ja. Hold kæft, den er lang, mand. Ja, det er en god lyd, det der. Ja, ej, hvor fedt, mand. Ja, det var sjovt, fordi jeg mærkede bare, at den sagde bare duk. Så sagde jeg, der var sgu en. Så når jeg lige at sige det til Mikkel, bom, så sidder han der bare. Det er flot. Ægte. Hvad er det for en flue, du fisker med? Jeg tror, det var den der med den der wiggle tail, som du lavede til mig. Er det det? Ja. Det er sgu vildt. Jeg vil gerne filme ned i vandet, men det er helt grumset. Ja, det skal du nok heller ikke prøve med det kamera der. Det er fuldstændig grumset. Bum. Jeg skal også passe på ikke at blive for vild, ikke? Er ikke det, man siger? Altså. Ja, men nu har du talt den op, den fisk, ikke? Og så kommer der sådan en lille en op. Ej, det er en pæn fisk. Der er kræfter med gang i dem, hva'? Ja. Men det er også svært at presse dem på fluestangen, kan man sige. Ja. Sådan der. Nu kører vi den ind. Hoppa. Ikke? Skal jeg tage nettet? Ja, så får du nettet. Det er sgu svært at både være kameramand. Ej, hold kæft, det er en fin fisk, mand. Det er en fin fisk, den er rigtig flot. Nice. Fluen, ja, det er altså ikke så tørt. Nå, lad os prøve at se. Hvad har du i godteposen? Ej, det er okay. Det er sgu alligevel en... Det er en 90'er fisk, er det ikke? Den er en... Åh, det er et 5 kilos fisk, tror jeg faktisk. Hold da kæft, mand. Ja, flot på flue, det der faktisk. Er det ikke det? Jo, det synes jeg. Det er... Right on the fly, mand, som man siger. Kræfter mig godt. Har du en tang et eller andet sted? Ja. Men den er så stor, den fisk, så lige før du skal bruge ankeret til at få krogen ud med. Holy. Den er pæn. En fisk, mand. Ja, jeg ved, jeg har en tang her. Puntang. Lige ved hånden. Hold kæft, det er et gab, mand. Prøv at se. Hold da, ja, den er sgu flot, den der flue. Så ja. What, man? Det er altså ikke tosset. Ej, det er sgu... Gæld, den er flot. Den var større, end du havde regnet med, tror jeg. Ja, den var sgu lidt større. Jeg har lige sådan først umiddelbart lige havde regnet med. Skal vi prøve at måle den, hedder det? Ja, skal vi lige finde måtte det frem? Ja, skal jeg... Som man siger igen, ikke? Skal jeg finde vognen frem der, og så lige... Nej, altså, jeg ved ikke. What the fuck? Det er en meterfisk, tror jeg. Nej, det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg. Gud, ja, det er sgu da, mand. Er den der? En centimeter længere frem. Der. Lige der. Okay, så er den en meter og en. En meter og en fisk? Ja, kan du på fluen? Ja. Skal jeg lige have den på kameraet også? Jeg ved ikke, om man kan se på skyggen. Så er det så 101 cm, ikke? Yes. Som er klar til at blive sat ud her. Ja, altså stærkt gået, du. Ja, det er sgu ikke dumt. Den var sgu også længe ventet efterhånden, ikke? Jo. Må jeg lige komme ned bag i her? Se den, mand. Det er jo galt, det her med en træstamme. Hold kæft, den er stor, mand. Så nu arbejder den selv. Hun er klar, du. Der. Der, ja. Åh. Oh. Shit. Shit. Fucking.
fucking helvede. Det var sgu fedt. Crazy fedt. Nå, men så kan du lige have en mere. Der går max 10 minutter, så er der håb. Det vil jeg sige. 10 minutter. Du kan se, det er lige herovre ved kanten. Jeg bliver lige nødt til at knytte en lille kommentar til denne her nu, fordi at det, der sker, det er, at vi ligger og døver. Den ene stang, den ryger der, eller går, så springer jeg op og tager den, fordi det er min tur. Mikkel tager kameraet og åbner det og sætter det i gang, men glemmer at trykke optag. Så vi har faktisk ikke fejden og landingen af den her fisk. Vi har heller ikke håndteringen af den, men vi har releasen. Så det må vi tage til tak med nu. Og det er pænt ærgerligt, men sådan er det. Og det er lige meget, for så må vi bare fange en til. Nå, men tilbage til filmen. Skete det her? Wow, holy crap. Den er lige 125 cm. Gider. Hvor kommer se en mund, den har med. Og så her. Den kan spise babyer. Det er altså en stor fisk, det her, skal jeg lige hilse at sige. Det er edder. Bank med en stor fisk, det her. Den er så stor. Og så her. Åh, oh, mand altså. Det tror jeg faktisk er tæt på at være første gang, at jeg har fanget en så flot arvorm på flue. Så på den, som Mikkel han har bundet til mig. Helt gratis. Man skal pænt nærme, altså. Nå, men high five! Jeg spørger mig. Nå, men jeg har smidt Mikkel af. Han skulle hjem, fordi han har en spændende dag i morgen, og skulle lige ordne nogle ting og sådan noget. Men jeg tager lige en runde mere, og hvis ikke det giver noget, så derfor jeg sgu også hjem af, altså. Så jeg vil bare sige på forhånd, tak for i dag. Og hvis det her, det bliver slutningen, så er det fordi resten af aftenen, den var skod. Så ja, tak fordi I så med. Vi ses snart igen. Hvis I gider. Jeg gider i hvert fald godt. Jeg sidder helt alene, tænker for mig selv. Jeg bliver en masse tanker, krig og kærlighed. Men allermest af alt, så tænker jeg på dig. Vil du komme mig tæt og dele dine hemmeligheder med mig? Kun du kan gøre mig varm og sige til mig, hvad jeg skal gøre. Kun du kan viske i mit øre og få det til.
det kører. Det er sådan jeg har det. Hvordan er du det når du er sammen med mig? Hvad du mener, når du kigger på mig?